Det er 1988 havde jeg 4, og 1990 havde jeg 3. Det her skal jeg ikke bruge til noget som helst. Så det kan vi lige lægge væk også nu. Nej, de lå nede i bunden her, yes. Her er dobbelt kuplater. Og det har jeg også gjort i Anders, jeg tror lige, jeg lægger lige den liste ud her. Jeg skal også lige have et tår solovær. Så er jeg ved at lufte ud. Der er sådan lidt lort herinde. Det er fordi, jeg har døren lukket ind til mit soveværelse. Nej, min stue, fordi jeg skal bag døren her. Men det er så lige den sidste kasse, jeg lige skulle kigge på. Det er Anders Sand Ekstra af de nye, tror jeg. Ja, det er også dem, jeg har to af. Jeg gider ikke selv skrive mere nu. Det er Anders Sand Ekstra. Det er også dem, jeg har to eller mere af. Så jeg har tre af Anders Sand Ekstra. Så jeg skal lave en liste på det. Jeg gider ikke mere nu. Nu ligger også gamle. Det er så nogle ældre Anders Sand Ekstra, som jeg har to af, mindst to af. Fra 76 og op efter. Det er en anden liste, det er Anders Sand Ekstra. Lad os lægge det ned igen her. I bunden. Så det var hvad der står her. Det er det, der står her. Det er mine dubletter, og de der dobbelt dubletter, jeg lige leger med nu. Så har jeg min dubletkasse her. Af pocketblad og sådan. Og nu gider vi ikke mere. Nu skal vi ikke... Lad os lægge nogle plastikposerne op i sådan noget her. Jeg skal lige åbne døren her, for det er også nu er femset herinde. Fordi jeg har haft døren lukket herinde til. Nu er klokken altså halv et nat her. Jeg skulle så lige lufte noget mere, der er også femset herinde. Må lige have det her åbent lige 10 minutter mere. Jeg vil lige slukke her. Jeg vil lige lufte. Og nu videoen splittet igen her. Yes. Lad os tage et tår saftevand. Lad os smide en billig cola ind mere. Men det var vores tre, så det blev det 6 del det her. Fordi den anden splittede også lige på et par 30 minutter. Jeg skulle på toilettet, og nu er det samme igen. Nu vil jeg stoppe. Jeg vil stoppe videoen nu.